Jeg hedder Maja. Jeg kommer fra Create to You. Vi er et firma, der har specialiseret os i at lave tøj til handicappede. Årsagen til det skal findes i, at jeg i en alder af 23 kom til at sidde i den her kørestol. Og ret hurtigt så fandt jeg ud af, at alt det tøj og lækre outfit, jeg før havde kunnet finde og købe og tage på, det var lige pludselig ikke ret nemt, når jeg sad i den her kørestol. Det var faktisk næsten umuligt at finde tøj, som jeg kunne komme i, som jeg kunne have på og som sad ordentligt. Jeg havde faktisk en temmelig stor symæssig erfaring, og jeg havde syet rigtig mange år. Så jeg besluttede, at om ikke andet, så måtte jeg kunne dække mit eget behov og lave tøj til mig selv, der passede til den her kørestol og passede til de behov, jeg havde nu. Det blev lige så stille hen ad vejen til det firma, vi i dag kalder Create to You, fordi vi fandt jo ret hurtigt ud af, at det var ikke kun hende der Maja på 23 dengang, der havde problemer med det. Det var rigtig mange, både unge og ældre og børn og gamle, der af den ene eller den anden grund havde et behov, der var anderledes, en krop, der var anderledes, eller måske et handicap. Det, der er så vigtigt i forhold til tøj, når man har et handicap, er større eller mindre grad. Det er, at det virker, at funktionaliteten er i orden, at pasformen er i orden. Men i særlig grad også, at det hele er kombineret med det, at det ser godt ud. Det er ikke bare nok at sætte sig i et par joggingbukser med elastik i taljen. Jeg kender ikke ret mange, der føler sig særlig sexede ved at sidde i et par joggingbukser, selvom der måske er god plads til bagdelen. Vi har forsøgt at få alt det her med, så vi både kan lave lækkert, stilfuldt, designmæssigt, up-to-date tøj, samtidig med, at det nærmest fungerer som hjælpemiddel. Vi plejer faktisk at sige, at vores tøj ikke bare er tøj, men det bliver også et hjælpemiddel. Jeg kan for eksempel sidde her i en sædeform, der gør, at intet krøller bagpå. Intet sidder i vejen. Der er ikke noget, der glider ned bagpå. Der er ikke noget, der kravler ned foran. Der er ikke noget, der klemmer. Der er ikke noget, der trykker. I mit eget liv er det her tøj en kæmpe hjælp. Også når jeg skal have hjælp til at komme i det og af det. Fordi vi gør også meget i, at det skal også være nemt for både kunden, men også for kundens eventuelle potentielle hjælpere. Vi har brugt rigtig mange år på at researche os frem til det, vi i dag kalder tøj, der sidder, når du sidder. Fordi det netop er så vigtigt med den her funktionalitet, når din krop af den ene eller den anden grund ikke helt virker, som den skal. Så bliver det alfa og omega, at du kan få tøjet af og på en nem måde. At der ikke er noget, der snærer eller klemmer, eller kravler ned bagpå, eller giver sidesår, eller er stramt, eller på anden måde er irriterende. Det skræddermæssigt har vi lagt lidt af os nu, og producerer nu egentlig mest standardstørrelse. Det vil sige, at vi har tøj kørende i størrelse 34 til størrelse 52, netop i standardstørrelser, så kan vi holde prisen nede. Men hvis man har behov, der kræver, at vi gør noget ekstra ud af det, at vi laver en størrelse, der ligger midt imellem, eller der måske skal der være plads til benskinner eller korsetter. Måske er man stomibuer, og det skal der også tages højde for. Så kan vi også gøre det. Vi er ret kreative og ret gode til at finde løsninger, men det kommer selvfølgelig til at koste lidt ekstra. Hvis man som kunde hos os måske kun køber bukser en gang om året, så er leveringstiden rigtig vigtig. Vi bestræber os så vidt muligt på at have en leveringstid, der varer 3 til 4 uger. Vi kan godt ryge ud i en spidsbelastningssituation, hvor vi måske har 1 til 3 ugers længere leveringstid. Men i en sådan situation, så vil kunden altid blive holdt orienteret om det. Vores tøj skal gerne kunne være langtidsholdbart tøj. Du skal gerne kunne have vores bukser i flere år, være glad for dem og have glæde af dem. Men samtidig vil vi også gerne præsentere noget nyt for jer løbende. Så vi bestræber os på hvert forår og hvert efterår at komme med måske ikke en helt ny kollektion, men så i hvert fald nye tiltag. Så vi bestræber os på at lave et årstidsvarende katalog, cirka 2 gange om året. Vi glæder os til at møde jer og samarbejde med jer.